kan også ringe til Lise. Heidi. Hallo? Hallo? Goddag. Goddag. Hvem taler jeg med? Det er sådan set kursør Heidi. Goddag, Heidi. Kan man bestille noget igen, ja? Det er i dag. Ja. Hvad tid? Jamen, hen er ved en 15. Hvor meget snakker vi om? Store rationer. Vi er et parti på 10 mennesker, der skal have noget mad. Du får lige en anden, ikke også? Ja. Det er Karina. Hallo? Hej. Hej. Jeg skulle høre, om det var muligt at bestille mad igennem jer. Ja. Hvis man kommer flere mennesker, og skal have noget mad. Ja. Hvad du tænker på i dag? Gerne, eller hvornår det passer. Vi har gæster det næste stykke tid. Ja. Men jeg skal vide, hvad jeg skal lave, og hvornår til. Er det til i dag? Jamen, hvis I har tid i dag, så... Ja. Det har vi da. Men hvor meget snakker vi om? 10 mennesker. Hvad siger du? 10 mennesker. 10 mennesker. Ja. Og det er 10 fuldvoksne mennesker, vel at mærke. Ja. Er det sådan, så det skal være sådan nogle menuer, hvor I sidder og spiser her, eller er det noget, I skal have med? Jamen, hvordan er... Altså, det er ikke det er en restaurant, men det er jo sandwich, vi laver. Er du der? Hallo? Ja. Det er Karina. Det er Karina. Hej. Hej Karina. Jeg skal bare høre, for han siger, at I skal have til 10 personer. Hvem er det? Jamen, der er blevet ringet ud til Sunset. Til mig. Hvorhen? Jeg ringet til Sunset i Korsør. Okay. Ja. Hvornår? Lige nu. Jeg har lige snakket med en mand. Gav han dig telefonen, eller? Okay. Okay. Ja. Ja. Han snakkede om, at I skulle bestille noget mad. Nej. Nå, jamen ved du hvad, så han røg ud, så du kommer på linjen. Det kan jeg ikke forstå helt, men... Altså, det kan ikke på Korsør, ikke? Jo. Okay, jeg bliver bare helt forvirret nu. Jamen, jeg kan ikke på hovedbanen. Nå, okay, hej Karina. Hej. Det er meget mærkeligt, det her. Ja, det synes jeg også. Er der en inden for jer, der ringer til os, eller hvad? Nej. Nå, okay. Nå, men så... Hvordan kan det lade sig gøre, det her? Hvad siger du? Hvordan kan det her lade sig gøre? Det ved jeg ikke. Ej, så mærkeligt. Altså, jeg ved ikke, hvorfor vi skulle ringe og bestille mig. Nej, det kan jeg da heller ikke forstå. Jamen, jeg snakkede med en mand, og så kom du på linjen. Okay. Ja. Altså, telefonen har lige ringet, og så tog jeg den. Og så kunne jeg bare høre alt muligt, man sagde eller med, det er jo en sandwichbutik, vi laver sandwich. Ja. Og så tænkte jeg bare, okay. Jamen, den ringede her, og så tog Heidi den og gav mig den, og så var jeg snakket med en mand, men det gjorde jeg altså ikke alligevel. Ej, hvor mærkeligt. Ja, det er mærkeligt. Nå, men så kan du bare gå videre. Jamen, det kan du vel også, jeg ringer vel igen, hvis det har været vigtigt. Ja, det må være det jo. Okay, ja, okay, ja, hej.